Endemålet med denne her politik er ikke nødvendigvis det vigtigste lige nu. Men dog er det vigtigt, at vi får lagt nogle grundsten for at beskytte dyrene bedst muligt. Andet kapitel af Veganerpartiets idéprogram er dyrerettigheder. Dyr skal have ret til at leve efter deres naturlige adfærd og behov. Veganerpartiet er dyrenes politiske stemme. Vi vil til enhver tid sikre og forsvare dyrenes rettigheder. Veganerpartiet stræber efter et samfund, hvor brug af dyr for menneskers skyld skal minimeres og i sidste ende stoppe. Dyr fortjener at blive beskyttet og få mulighed for at leve i overensstemmelse med deres naturlige behov og adfærd. Dyrenes rettigheder bør garanteres ved at indarbejde dem i den danske grundlov. Vi vil desuden arbejde på, at hensyn til dyr af enhver art og bestemmelser om menneskers forhold til dyrene indarbejdes i FN's verdensmål. Landbrugsdyrenes velfærd er i vores øjne uacceptabelt dårlig på grund af den måde, de opdrættes, handles, holdes og slagtes på. Mens antallet af husdyr bliver større og større, bliver der stadig færre af vores vilde dyr på grund af rovdrift på naturen, og familiedyr aflives og dumpes hver dag. Vi mener, at ethvert misbrug eller forsømmelse af dyr begået af mennesker kræver øjeblikkelig handling. Dyr har ret til ikke at skulle være til for mennesker. Vi anser dette kapitel for at være det første skridt på vejen mod en verden, hvor dyr ikke udnyttes i samlivet med mennesker. Vi har tiltro til, at vi alle deler den samme kerneværdi. Hvis ikke det er nødvendigt for vores egen overlevelse at indespærre, udnytte og dræbe andre, så bør vi ikke gøre det. Men hvad er dyrs rettigheder helt konkret? Dyr skal tildeles basale rettigheder. Retten til ikke at avles i en industri, hvor dyrets velfærd altid er holdt op imod den profit, der kan tjenes på dets krop. Retten til ikke at være spærret inde og opleve mennesker begå overgreb. Vi er imod overgreb som kastration, sædtapning, inseminering, brænding af horn, klip af haler og mange andre standardovergreb, der hver dag udføres på tusindvis af dyr i det danske landbrug. Vi mener konkret, at dyr skal have ret til ikke at blive udsat for smerte og angst af mennesker. Dyrevelfærd handler i daglig tale om at gøre det bedst mulige for dyrene inden for de rammer, som kan give mennesker økonomisk overskud. Det betyder, at det rent praktisk ikke er dyrets velfærd, som kommer i første række. Vi har en dyrevelfærdslov i Danmark, som egentlig skulle sikre dyrene. Der er dog åbenlyse problemer med de undtagelser, der gøres flere steder, særligt inden for husdyrindustrien. Loven stiller ikke alle dyr lige, men diskriminerer. Et problem, som vi vil arbejde for at løse. På EU-plan vil vi arbejde for, at EU i alle henseender anerkender Lissabon-traktaten artikel 13, nemlig at hensyn til dyrevelfærd, hvor det bekræftes, at dyr er følende og sansende væsener. Det, der hedder sentient beings. EU skal stille krav til lande, der modtager landbrugsstøtte, om ikke at bruge støtten på aktiviteter, der udsætter dyr for lidelse. Det kunne fx være støtte til tyrefægtning, produktion af foie gras og industrielt hold af landbrugsdyr. Det er basal anstændighed at behandle dyr med medfølelse og respekt, og lovgivning og praksis skal afspejle netop dette. I samarbejde med andre organisationer og søsterpartier i EU vil vi fremme dyrenes sag på mange af punkterne i dette kapitel.